velkommen til den her video. Jeg håber, I kan lide den. Jeg er nemlig ude på en lille tilløb, som I kan se. Kan jeg se derovre? Det er nede på banen her. Men man kan se banen. Der køres lige nu 2 biler, som I kan se. Så det går rigtig godt. Der gik galt. Det koster lidt. Men som I kan se, rigtig god bane. Og derovre podiet. Og som I kan se herovre, op over her, så kan I se Netto derovre, og Brugsen derovre. I kan se skiltet, men det er Brugsen der derovre. Og så er der Falk og Bygma. Et helt Tølløse by. Det er et flot landskab. Så vi kan se herfra, så ser banen, så er det noget. Vi kan se det. Så det er en kæmpe automatisk bane. Så jeg håber, I kan lide videoen. Og så giv en like. Det kan godt være, at I kan se lidt mere, men siger bare lige, husk at smide et lille like og kommentere videoen. Og abonnere på min kanal, så vil jeg blive rigtig glad. Det var bare det, jeg skulle sige. Så må I nyde videoen. God fornøjelse. Ej! Det var det. Ses. Hej.